Så vil jeg her lave en ret, som er pikvar med kartoffelskæl, salvie og jomfruer, smør og citron. Så gør jeg sådan her. Så skal jeg lige snit ned på pikvaren der. Og det gør jeg, fordi vi er interesseret i, at pikvaren er færdig samtidig. Det vil sige, at den skal have jævn højde hele vejen. Nu har den højde på hele emnet, ikke? Ja. Og så tager vi... Så må du gerne tage jomformerne derude, Søren. Og så begynder at pille dem. Du skal dem jo også lave lidt. Så tager vi en pande her. Og det er altså vigtigt, at det er en pande, der ikke hænger i. Lidt afklaret smør her. Må jeg stå her med det? Du står bare og piller det af. Kommer mig på tallerkenen her. Se det? Ja, bare lige presse dem lidt, så er de fine. Den her, den krydrer vi med salt. Og peber. De to under neden. Så med pille du bare alle sammen. Og så skal vi have... Det er så kartofler, jævne kartofler, der er skåret i tynde skiver, og lige sorteret en lille smule smør. Og det der med at sortere, det vil sige, det er, at man tilbereder uden at give farve. Vi lægger pikvaren her med kartoffelflagerne. Fordi den ret havde jeg fået hos ham. Ja, jeg har nu ikke aftalt det med Leopold, men det er jo en klassisk ret. Det er ikke mig, der har opfundet den som sådan, men det gør jo ikke noget. Her videregiver vi den til Gud, Konge og Fædrelandet, ikke? Tjener det en gastronomisk funktion, eller er det kun dekorativt? Begge dele. Hvordan? Du holder saften på fisken. Ja. Altså, det er jo en form for panade, kan man sige, ikke? Og så er den rent dekorativt, er den skide flot, jo. Man vil vel også gerne have en sprød kartoffel og bide igennem? Jo, det vil man da gerne. Den bløde fisk, ja? Jo. Det går hen og sådan, illuderer sådan lidt chokoladefondant-agtigt, når den er tilberedt. Så må vi jo så håbe, den holder, når vi steger den. Hvilke fordele er der ved at klare smøret, inden man bruger det? For det første er der ikke nogen rester tilbage i smøret, det vil sige, at der er ikke sådan nogle nistre, som går ud i emnet, når du steger det. og så kan det få en meget højere temperatur. Det brænder ikke. Selvfølgelig brænder det på et tidspunkt, ligesom alt man andet gør. Man er ikke nemt ved at brænde sin mad. Nej, det gør man ikke. De nistre, du taler om. Ja, det er jo resterne i smøret. Altså det er simpelthen overflade på kødet, man steger, som ja. Ligger og... Jamen, du ved selv, når du steger en bøf eller et eller andet, eller et stykke fisk. Fisk vil bare i almindelig smør, for så har du altid lidt rester i brødkrummen eller i emnet, ikke? Og lige en lille palet her ind under, og så vil vi se, om den vil holde. Det vil den ikke lige i første omgang, men det bliver den nødt til. Ind under der. Ind under der. Det, man kan gøre med fordel ved den her ret her, det er, at man kan lægge kartoffelskællene på, og så sætte den i køleskabet, så begynder de at stivne og lime sig bedre fast til fisken.
Så jeg har ikke snydt den her gang. Her, den her gang er det for real. Ja, jeg tror nok, den skal holde alligevel. Men sådan er du med alting, der skal hænge sammen og være fast. Ja, det må gerne have noget kulde. Det må gerne have været tur i køleskabet først, ikke? Det er også det med frikadelle fra, ikke? De bliver sådan lidt højere og flottere. Ja, og, ja for du, og du kan blive ved med at arbejde mere med den, og så køre luft i den, ikke? Altså i farsen. Og jeg er taknemmelig for, at du nævnte det. Ja, ikke? Jo. På julen, en masse billeder fra min jule. Kan se de her små snipper der, der ligger der og hygger sig. Så kan vi lige tage lidt salvi. Frisk salvi hjem fra haven. Inden frosten har taget ordentligt fat på det. Skal jeg smide de her jomfruer måske, eller i hummerpisken? Nej, bare ud med dem. Nej, de går ind og ødelægger hummerpisken. Okay. Så tager vi de små frøsner her, lægger ved siden af her. Nu er der selvfølgelig mange jomfruhummer i forhold til det her ene stykke pigvar, men det går jo ikke noget at overdrive lidt. Det var altid fremmed forståelse. En lille smule salt på dem. Peber. Så er det rigtigt, at du kom ikke med salt og peber på salvibladene? Det gjorde jeg ikke, nej. De skal kun smage sig selv? De skal smage sig selv, ja. Der er ikke en regel med, at når man steger fisk og i det hele taget steger, så er det godt, hvis man kan nøjes med at vende emnet en gang. Jo. Hvorfor er det? Det holder sjældent. Ja, det er fordi fisk er jo porøst. Og når du har stegt det på den ene side, så, eller kogt det på den, eller pocheret den på den ene side, så har den jo mere at falde fra hinanden, hvis du bliver ved at gøre det flere gange. Ja. Så for stabilitetens skyld så? Ja, så er det at foretrække. Men den der liflige lyd der, når det står og steger, og duften, der fremkommer fra pandens ind af stenen, ikke? Det er jo ikke kedeligt. Se, nu er jomfruerne ved at være der. Se, de begynder at blive sådan lidt hvide her. Kan du se det, Lars, hvis jeg kører lige lidt længere over på det der? Se, de begynder at koagulere der. De skal ikke have for meget. Den begynder vi at lægge op her.
skåret lidt ned igen. Hvis man ikke kan få friske servietblade, kan man så lave det her med spinat eller noget andet? Sagtens, sagtens. Men spinaten afgiver for meget væde. Så skal lidt få en pande på sig. Ja, det skal det. Nå, så lad os se, om det lykkes. Nogle gange lykkes det, ikke? Den semi-lykkes. Det er tæt nok på, er det ikke? Jo, det er fint nok. Det er ikke sådan, at vi får et tandtrum og smider det ud. Og det gør vi snart. Nej, det gør vi sgu ikke. Hælder den op igen der. Det er resterne fra jomformerne, du kan se der. Ja, det er ikke hvidt stof, vi har smidt. Ja. Skal lige passe lidt på kameraet, nu kommer jeg citron på. Det er det samme som at sige, du har tænkt at bruge stegsmøret som sovs. Fuldstændig henover. Du har det der, du har jomformerne, der afgiver smag, du har salvien, der afgiver smag, du har pikvaren, der afgiver smag, og nu er selv citron også, ikke? Så det kan ikke være meget bedre. Så er det blot at sige, hvis du ikke kan lide det her, så har du et problem. Velbekomme.